Det er jo dejligt at præsentere Nordkorea, ikke? Og så slå sådan en stormand som det er. Det er jo fantastisk. Kan du lige se, hvordan det kører her, hva'? Vi ved godt, det er alt sammen fake, jo. Skal ikke i virkeligheden. Fantastisk. Vi vinder hele lortet! Nico? Æggekastet. Jamen, Hvorfor? Hvordan er du kommet til at bløde? Når det går i stykker, jo, så bare kanterne skærer ned igennem. Men de starter rigtig godt, og den første ligger derude, og så kører de bare langt til. Hvad skal vi nu? Vi skal spille VM-quiz. Okay. Lige filme den. Hvad laver I? Ikke en skid. Ikke en skid. Hvordan er det gået? Prøv at høre her. Jeg er medlem af Forsvars Efterretningstjeneste. Hvis du filmer det her, så er det så står der hjælp. Hvad laver I? Hvad er du ved at lave, Simon? Ja. Agurk. Så prøv lige at forklare, hvad det er, du gør. Så snitter jeg lige på langs. Ja. Spis musik. Og så hakker du. I små. Ja. Og så hakker vi. Er I klar? Ja, så må gerne gå. Kan du komme tilbage, baby? Baby? Er der nogen kort? Okay. Shots med vinder. Ja, halvvejs. Hey, mand! Hvem vinder, Michael? Det tror jeg, vi gør. Ud igen. Bare læg op, Venstre. Jeg kommer her. Tony, hold den. Op, helt op. Tav den, Tony. Tav den. Hold du på. Det går ind. Det er sindssygt. Ej, Lars, du. Og ganske kort skal jeg gøre det. Det har været forandringer så over for kilometer. Selv i Ordrup, der hører man deres. Og selv i Valby, der kører de deres. Og selv i Hellerup, der hører man deres. Og selv i Tårnby, der kører de deres. Så vil jeg gerne lige takke af for nu, og jeg håber, for en fantastisk aften. Og give ordet videre til Dennis. Værsgo. Og selv i Valby. Jeg vil takke Daniel. Det var noget af det, jeg glemte i min tale. Ja, det synes jeg faktisk. Det er jeg ked af. Jeg stod for det hele. Skal du have en krammer i krampoliti? Du kan lide. Jeg kan så godt lide at arbejde sammen. Hallo! Kærester. Hey!
kom flyvende med storken til dette Guds forladte sted. Fra alle 4 verdens hjørner, hvis vi tager det hele med. Og nu er de blevet voksne, ligner ikke mere sig selv. Stemmerne er forandrede, vi kender dem alligevel. Og de smukke unge mennesker, pludselig er de stukket af som legesyge sommerfugle.